Vi skal æde roulade. Vi skal æde roulade. Nej, fordi som vi også har sagt en til ekstra. Første roulade. Vi skal lige tage tid på det, hvem har tid. Jeg vil være med. Alle sammen, vi vil æde roulade. Vi vil æde roulade. Roulade. Yeah, roulade. Jamen, så venter vi til, at klokken den er 40. 40, ja. Nu har jeg roulade på min finger. Vi vil have det, vi sådan set bare æde roulade, ikke? Ja, og vi har 2 minutter eller 10 minutter. den ser bare så lækker ud. Nej, men indtil den bliver 40. Okay, er I klar? Og så er I jeg æder den på en spørg, og jeg er Jeg bliver træt i armen af 3, 2, 1, ikke endnu. Se hvor langt jeg nåede. Hallo, I fucking dårlige færd af roulade, mennesker. Okay. Okay, vi skal spise en hver, og det er på tid. Eller det er på hvor hurtigt, eller hvem der kan. Nej, det er god tid. Spise den hurtigt, bare ulækker. Tag en. Okay, jeg tager lige min mobil. Okay, oh my god, ja. Han ud i munden. Hvor er du købt noget af? Stop. Okay. Tag den bare fuld. Tag den ind i munden. Er I klar? 3, 2, 1. Så jeg får anden plads. Jeg elsker min baggrund. Vi har stadig noget. Ja. Har du sminke? Jeg kan virkelig godt snørbånd. Jeg kan huske, da jeg var lille, der øvede jeg mig hele tiden i at vinde. Fordi at min storebror hele tiden ownede mig i det. Og nu så prøver jeg at lave en fodboldkamp mod min storebror. Hvis man kysser nogen. Christina. Hvis man kysser nogen, så er der enzymer i ens krop. De bliver genbrugt. Og deres spyt i ens krop bliver genbrugt. Hvis man... Christina, hvis man kysser nogen... My God! Christina. Så hvis jeg kysser dig, ikke, så får jeg også hans... Indtil jeg er 19 er hans bakterier i krop. Er det ikke lækkert? Au, jeg laver det. Hun slår mig i hovedet. Støj det her. Du min hånd. Hvorfor du har taget en billede af din My Little Pony kalender? Fordi jeg er så glad for den. Ej, hvor er jeg ulækker. Det ligner en dinosaur på stoffer. Nelly vampyrblod. Mine øjne glemte. Helt hende fra mig. Jeg troede, der stod slik hende fra mig.